Hvad så, guys? Og velkommen til. Den 17. december. Ja, lige december. Vi er på vej til Ganløse. Vi er på vej ud af døren. Skal vi have lille mand med? Ganløse. Jeg håber, vi kan finde noget nye spor næsten. Yes. Ganløse over. Så vi tager afsted nu. Håber, jeg ser med. Hvad så, guys? Så, kan I se, vi er kommet til Ganløse. Ganløse. Ja. Vi hører, der bør være nogle spor. Vi ved ikke, hvad der er sandt eller falsk for New Christmas. Han sagde en masse ting, men vi har fundet ud af det herude. Vi blev sendt herud, så vi kommer til Ganløse nu. Vi går ned til Ganløse årene, og så ser vi, om vi finder næsten. Ikke en hvid jul, ikke en flæskesteg. Der er kun 0% til dig og mig. Ja, yeah, for nissen han har taget og gemt det hele. Og han gider bare slet ikke at dele. For han har taget det hele. For han gider ikke at dele. Nu har nissen stjålet al vores alkohol. Så nu går lille mand og store mand jo snart kold. Jeg savner bare at kunne tage mig en tår. Men der bliver ikke juleøl i år. Og det bliver mor og far jo skide ked af. At de ikke kan få juleøl til middag. Far plejer at sidde med den i hånden. Men nu har nissen jo ødelagt juleånden. Nissens hemmelighed. Det kan ikke bare ved. Okay, guys. Så er vi kommet til Ganløse årene. Ja, og vi er kommet vildt ud af vejen, ligesom vildsvin herude. Ja, så vi kan se. Vi skal også være stille, vi skal have hesten herude. Vi skal være stille, som Lars også sagde. Vi håber, vi kan finde herude, fordi at I kan se, hvor vi er kommet hen. Vi er kommet rigtig godt ud i. Hvor man henne? Jo, det kan ikke. Kommet ud i skoven. Det er også ved at blive ned. Det er ved at blive pisse mørkt om lidt. Det er mørkt herude i Ganløse. Ja. Men altså, som sagt, i fredet. Fra i gårsdagens episode ja. På New Christmas, der var meget information, vi ikke vidste, hvad rigtigt eller forkert. Det er det. Der var noget, der var falsk, og der var også noget, der var rigtigt. Vi kunne ikke helt finde ud af det. Men der blev nævnt meget af Ganløse årene. Rigtig meget Ganløse. Så herude for at se, der var noget med næsten skulle have boet herude eller noget. Det er det. Han snakkede også noget med Lynge, men det virkede lidt falsk i forhold til Ganløse. Det virkede som om, det var en red herring. Det betyder, ja. At der er noget, der ligger, som bare derfor forvirrer os. Præcis. Men Ganløse årene, det snakker han meget om. Men bro. Der er jo ikke engang, hvor vi skal tage hen, kan man sige. Nej, jeg ved ikke, om vi skal sådan udforske herinde af. Det kan være, at næsten har boet herude, måske. Det er det. Det kan være, at vi finder hans hemmelige shelter eller stash, eller måske et sted, han gemmer sine ting. Han må meget gerne gemme på noget varmt, for det er koldt herude. Ja, og det er pisse mørkt, som I kan se. Vi følger lille mand her. Hvad er det for en stige, den her, bror? Ingen idé om, hvor vi er henne lige nu. Ja, men vi ved fandme ikke, hvor fanden nissen kan være henne. Ja, det er lige til nærmere måske. Det er et godt spørgsmål. Vi er kommet rigtig sådan langt ud på landet. Og vi tager det her, vi laver for at sætte til hjælp. Okay. Hvor skal vi lede hen? Hvor fanden skal vi lede hen, guys? Ved I det? Hjælp os. Hjælp os. Det er det. Det er fucking umuligt, mand. Men ja, vi fortsætter her. Altså, vi har været kraftet med rundt i et kæmpe område, det her. Bro. Det er meget, meget svært at se derhenne. Jamen, det er et kæmpe område. Der er ikke noget, altså, kan du se det derhenne? Det er meget svært at se. Er der overhovedet noget, eller er det bare falsk information? Fordi der er jo masser af sne, bror. Du er sikker på, at det ikke er bare sne? Hvad er det overhovedet, vi leder efter? Jeg ved bare næsten, han har det med at gemme ting. Det er det. Der kommer flere ting, vi ser derfor med Rudolf-flaskerne. Det er det. Han skal lede for det hele. Ja, ja. Jeg har fået året til at finde næstens ting. Skal vi, vi prøver at følge lille mand her. Vi prøver at følge lille mand og se, om vi kan finde noget. Åh, oh, hvad er det der, bror? Er der ikke et eller andet der? Er der nogen vildsvin, eller? Der er et eller andet der. Hvad? Hvad står der? Nissens hideout. Nissens hideout? Venlig. Ja. Der er bare papir, hvor du skal Nissens hideout på herude i Ganløse årene. Men der er ikke noget alkohol, der er ikke nogen øl. Der er
Jeg tror, det er ligesom, det er en fælde, det her, eller hvad er det? Er det en... Tror du, han har lagt en fælde ud til, sådan? Tør vi at... Tør vi at nuppe det? Christian, jeg synes, vi skal gøre det sammen. Christian, jeg synes, vi skal røre det sammen, fordi jeg er lidt nervøs. Det, jeg ved, man kan sådan høre lidt, det sådan summer lidt, det her sådan. Der er sådan en summe i baggrunden. Ja, ja, ja. Det ligger sådan lidt. Vi sidder her. Papiret er der, som I kan se. Jeg synes, vi skal gribe det på tre. Okay, ja. Vi tager ned. For tre. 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 To. En. Jo! Shit! Hvor fuck er vi henne, mand? Hvor fuck er vi henne, du? Hvad er det her, mand? Jeg er lige svimmel, jeg er nødt til at sidde noget gang. Oh shit, hvor fuck er vi henne? Var vi fanget, eller hvad? Hvor er vi henne? Hvor er jeg ikke? Hvad skete der overhovedet? Der var også papir, der stod... Vi var i Gannis Rovne. Og så stod der Nissens... Vi fandt det papir ude i Gannis Rovne, hvor Nissens hideout, og vi rørte det, og... Og så... Nu er vi endt i et eller andet kælderrum, eller hvad? Der er cola. Oj, Jack D. Der er blevet drukket. Og vi har også så det er æble og chips. Oj, hvor man lad os lige sætte os ned her. Ja. Velbekomme. Husk at spise. Jeg ved, hvem chips der er. Jeg spiser dem nu. Ej, det er godt det der. Hvad? Er det her, hvor Nissen har, siger du? Jeg tror, han har taget mest af hans ting med, ligner, der har været en masse alkohol her. Ja, ja. Det ligner, der har død her, måske. Måske det er hans hemmelige. Men jeg tror, han har været med. Jeg tror, det er sådan... Er det sådan, er bandet, ikke? Det er forladt? Men forladt, sådan hans hideout, der er måske taget vigtigt et sted hen nu. Men der er efterladt nogle ting, fordi der er ikke meget tilbage af flaskerne. Der er meget, meget lidt af det her. Der er lidt Bacardi Spiced. Hey, hvad er det der? Et kort? Kort til juletræet. Hey! Et juletræet. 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 Nå! Hvad er det, kan Rudolf snakke om? Det er sgu da rigtigt, jo! Hvis I... Nu... Min hukommelse er lidt skød, men jeg mener, Rudolf snakker om, at... Var det ikke i episode 8? Til at vi afhører ham. Efter, det er rigtigt! Efter valget om i drukspillet. Det var ham, der ejede dillen! Ja. Ja! Rudolf sagde... Nu prøver jeg at huske, hvad han sagde selvfølgelig. Men han sagde, at han ville ned på dillen og finde nissen. Og ned på dillen, der er også en i juletræet. Ja. En, der ejede dillen. De en med kode. Han kendte nissen. Ja. Så det må være kort til juletræet. Så det, det er kortet til, hvor juletræet, altså hvor han er. Jeg tror, jeg kan lige stå her. Ja. I vaden før. Det ser bekendt ud. Så kan du. Skal vi prøve at... Jeg ved ikke, om... Vi vil tage herude i morgen, tænker jeg. Men der er her et kryds. Hvor juletræet skulle være. Okay. Hvis finde, hvem inden juletræet er. Ja, ham skal vi finde, fordi han har... Han eller hende, vi ved det jo ikke. Han eller hende har adgangen til nissen. Det tror jeg, vi tror. Det tænker vi. Jeg tror ikke, nissen... Det må være her, vi kommer videre. Jeg tror ikke, nissen lavede der kort for sjov. Det må være hans bedste ven. Kan det være sådan noget bedste ven, en eller anden ven arbejder sammen med? Der er en historie, der vi kan få at vide nu. Lars Christmas fortalte os det heller ikke. Nej, den nissens mysterium er ret høj lige nu. Men lad os... Det er god. Men han har efterladt nogle kopper. Sindssygt. Jeg har måske lige brugt en masse alkohol, der står bag af os. Måske er ham og juletræet, tror du de har været? Der har i hvert fald efterladt nogle kopper her og luksus. Jeg tænker, lad os lave en Jack D med cola. Det er i hvert fald noget, vi godt kan lide. Meget kasse, vi er stor fan af Jack D og cola. Ja. Det ligner også lige sådan, du har Jack D og cola før. Det er det. Og så, noget Bacardi også. Er han glad? Han må være glad for rom også. Jeg er glad for rom og cola. Men vi laver lige det helt dyre trick. Lidt cola i bunden. Her kommer... Så vi har altså endelig Nissens retter, som han har forladt måske. Forladt det forhåbentlig, men det tror vi. Men han har stadig efterladt nogle spor og noget alkohol. Men hvor fanden er vi henne, bror? Vi er nede under jorden eller sådan noget. Vi er nede i kælderen lige nu. Ja, jeg ved ikke, hvor fanden vi er henne. Det ser meget mystisk ud her. Vi har seriøst ingen idé om, hvor fuck vi er henne. Men vi vil nok på den her måde komme ud af det her sted. Ja, prøv at smadre et eller andet. Og følge et kortet og finde juletræet. Det er det. Men, fordi vi har ikke spørgsmålet, hvor langt der er herfra hen til det der sted. Det er rigtigt, men først. Så lad os lige... Lad os få nogle franske kartofler. Ja, og lad os sige glædelig jul. Det lyder. Ved du, nu er vi et skridt tættere på en juletræ, og vi er et skridt tættere på Nissen. Vi er meget, meget tæt på. Skål for det. Skål. Ui. Hold kæft,
Hvor er det længe siden, vi har fået en Jack B? Det er hvor smager det godt. Det er næsten et år siden. Det må det være. Og vi har fået tråd igen. Vi har kortet til juletræet. Og vi har chips. Ui, så har vi lidt at snakke på. Så er der også bare sommer til julemad nu. Og franske kartofler. Hvor kommer vi ud herfra? Jeg tror, det er udgang, det her. Men bror, den ser låst ud, mand. Guys, Ole. Vi ses 1. december. Ja, tak for at I så med. Lad os finde juletræet. Vi ses i morgen. Ui.